hele dagen, så... Ja. Så det bliver det meget sent. Det går nok. Ja, ja. Jeg er på i morgen. Ja. Hvis jeg kan få det her til at virke, så er jeg nok også på i morgen. Det er sgu ikke, fordi verden er under, hvis du ikke prøver på. Nej, det vil jeg godt, at jeg vil bare sige det. Ja. Må jeg lige planlægge noget andet, jo, hvis det var? Ja. Tak for lort. Så går verden vågner i morgen. Nøj. Og lige før det tog, det var hurtigere. Hvad skal vi lave? Det er mig, der... Den gik ikke ud af det, vel? Åh, nej. Nej, det er fordi, jeg lige er på vej til... Vi skal lige se, hvordan det kører. Det kører sgu da godt nu. Den der over 500 nu. Det var lige fordi, den gik ned i fart. Og så op igen. Det er nok fordi, jeg går ud til Windows. Ja, så... Ja. Der står fejl, fil, kan ikke gemmes. Filoverførsel mislykkes. Det er da det, der er dit problem. Du mister da forbindelsen på en eller anden måde. Til de der ting, ja. Jeg går. Det var fandme navnet. Det er jo for en skovelse, der spiller sig for at installere det igen. Hvis det ikke vil. Jeg ved ikke, hvor hans far eller andet ligger hen, men der er et eller andet, der... Ja. Jeg har ikke lige noget. Ej, jeg tror ikke, det er noget, spil, der gør. Nej, det er nok med den måde, du modtager på. Du er det, som om du mister forbindelsen til... Det må være det samme, der er sket med den anden, du har hentet. Hvis du... Den er også stoppet med det hele, så tror du, filen er færdig. Ja. Det er jo sikkert. Det er jo egentlig, at jeg finder, hvis man lige kunne sætte GPS-styring på den her. Ja. Men så kan man godt være presset af sig selv. Ja. Nå, men jeg begynder at skulle samle nogle banner, så. Ikke, ja. Det kan jeg sådan set lige så godt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg er henne. Nå, ja.